La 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 la. Har du lukket din? Så er der gæng. Ej. Bam, baby. Hvad laver du? Så falder jeg. Det må du ikke. Nej. Hold op med det. Hold så op med det. Gå væk med dig, eller du får tæsk. Wow, hvor er jeg sej. Wow. Yeah! Motherfucker! Hvor er det bare sjovt. Nu skal I så se min bedste ven. Abraham.